En af de aller vigtigste ting, Tage, det er jo at holde dit blodtryk. Mm. For mange diabetespatienter er risikoen for følgesygdomme en af de helt store bekymringer. Uha, man kan blive blind og få amputeret fødder, tæer eller ben eller et eller andet. Ikke? Der er flere muligheder for blodpropper og den slags væmmelige ting, som man skal være opmærksom på. Og derfor skal jeg gøre en kæmpe indsats nu. Jeg synes, diabetes er det første forvarsel om, at nu skal man til at passe på, hvis ikke at man vil leve sin alderdom i en rullestol eller med en hvid stok eller i et dialyseapparat. Jørgen Damgaard Hansen fik type 2 diabetes for 2,5 år siden. Jeg havde fået sådan en mærkelig oplevelse, at venstre arm, der kunne jeg ikke rigtig mærke, om det var koldt eller varmt. For nylig oplevede han så, hvordan en følgesygdom kan slå til med fuld styrke. Med bare få ugers mellemrum fik han 2 blodpropper i hjernen. Jeg var, jeg ved ikke om ordet er chokeret, men over jeg fik en anden blodprop inden for 7 uger. Det var jeg meget overrasket over. Og nu håber jeg ikke at få mere af den slags nu, ikke? Så måler vi lige dit blodtryk her. Men der er god hjælp at hente. Følgesygdommen kan i vid udstrækning forebygges eller begrænses. Det jeg kan se, det er, at dit nyretal har været lidt påvirket. Det ved vi. Diabetesklinikken her på Gentofte Hospital er et af de steder i hovedstadsregionen, hvor patienter med type 2 diabetes tilbydes hjælp til at takle deres sygdom. Det vi tilbyder der i løbet af det halve år, at lære patienterne en masse omkring den her kroniske sygdom, som type 2 diabetes er. Forklare, hvorfor man får det, og hvad man kan gøre ved det at have type 2 diabetes. Ja. Men fysisk aktivitet, ja. Specielt for en hjertepatient som dig. Ja. Det er jo rigtig vigtigt ikke at blive bekymret og bange og sætte sig ned i en stol. Det går jo kun den forkerte vej. Ja, ikke? Ja. Men det er ikke alle patienter, der er forberedt på den indsats, der skal til for at holde følgesygdommen på afstand. Jeg havde ikke gjort mig klar fra starten, at det her det ville altså nok blive et livslangt forløb, hvor jeg altid ville skulle holde øje med, hvor meget jeg vejer, og lidt mere også, hvad jeg spiser. Det er især i starten, det er vigtigt, og især i starten, at vi kan se de helt store resultater af især motion og kostomlægning. Senere, der ser vi ikke så udtalte forbedringer, hvis man forsøger at motionere sig ud af en sukkersyge. Hans Henrik Berntsen fortryder, at han ikke tog sin sygdom alvorligt fra starten. Jeg tænker, dit store kvej, hvorfor har du ikke tænkt dig om noget tidligere og se at få gjort noget ved det, men for 20 år siden, da min diabetes den blev opdaget, sådan cirka, der var jeg jo smart og sagde, det kan jeg godt selv styre, men det kan man ikke. Han har i dag adskillige svære følger af sin diabetes. Jeg har en del væske i benene, i tæerne, i fødderne, som gør, at min følelsesevne er nedsat, og jeg har fået synsforstyrrelser. Men Tage, alt i alt, så kan vi godt være tilfreds. Mange af os er disponeret for type 2 diabetes, men også her ved lægerne nu, at der er gode resultater at hente ved en tidlig indsats. Kan du have det godt? Hvis man holder øje med, ved, hvordan ens familie er indrettet på det område, om man har tendens til overvægt, tendens til højt blodtryk eller haft blodpropper, så er man i risikogruppen. Og så lige et godt råd fra en diabetespatient om, hvordan han har lært at leve med sin sygdom. Det er at leve så sundt som muligt, spise sundt og meget motion. Og så en ting, som ikke står så meget i bøgerne, det er at bevare det gode humør. Altså, jeg læser en del positiv litteratur. Og det er simpelthen at leve i nuet og glæde sig over de små ting i hverdagen. Det er også et meget vigtigt aspekt.